FCK skal en tur til Vejle. Sidst de var i Jylland, der tabte de jo oppe i Vendsyssel. Så spørgsmålet er, nu er der en ny, eller endnu en oprykker her på udebane, om de så kan revancere det nederlag deroppe. Ja. De har jo ikke rullet med målene det på udebane her de sidste par kampe. Men måske skulle man kigge uafgjort. Nu det er den tredje oprykker, de møder her på udebane. Den første vandt, den anden tabte. Ja. Og Vejle har spillet rigtig mange kampe uafgjort allerede. Det. Men jeg har kigget på målspillet, ligesom du lige nævnte det, fordi det, Vejle de fokuserer på at få lukket af. Det er deres chance for at komme væk fra noget med den her kamp. De skal ikke give unødige gaver væk. Og der er kun en af FCK's 12 udekampe i den her sæson, der havde mere end 3 mål. Det var udekampen mod altid målrige FC Midtjylland. Og kun en af Vejles seneste 11 kampe, som havde mere end 3 mål, det var mod FC Midtjylland. Sidste gang, der var landskampspause, der kom FCK tilbage og tabte den første kamp. Det er de jo ikke interesserede i at gentage. Og der er Europa League ugen efter. Jeg tror, begge parter passer lidt på, og alle er påpasselige. Så under 3 mål. Ikke siden premieren, eller første kamp, har Vejle scoret mere end 1 mål i en kamp i Superligaen. Nej. 4 af de seneste 5 udekampe for FCK bød på højst 1 københavnsk mål. Alt taler jo. Ja. Og alligevel, så spiller jeg begge hold score. Så vi skal have en 1-1'er. Det er fint med mig. Jeg synes bare, at på udebane har FCK også lukket mål ind. Og lidt for mange endda, så Vejle, det er en af sæsonens store kampe for dem. Hjemme i Nørreskoven, der skal nok blive gang i den. Så jeg tror, at de får puttet en ind. Men FCK på udebane, de skal nok også score.